Og det er den forreste, der starter med at lave en bevægelse. Så bevæger man sig på en sjov måde. Man går igennem rummet måske med høje knæløftninger. Eller sådan her. Eller alle mulige mærkelige måder. Når så jeg siger skift, så vender man sig om. Og så den næste skal fortælle en, hvordan skal man bevæge sig ned bag ved rækken. Så siger man måske, du skal hoppe som en kanin, eller en kænguru, eller en slange, eller et eller andet. Og så er det den næste, som skal, bestemme. Okay? Er I klar? Du starter med at lave en bevægelse, de andre følger med. Værsgo. Sætte ned på jeres plads.